LO og i FTF, der er vi 1,5 million lønmodtagere. Vi skaber værdi for hele samfundet. Derfor håber vi, at det nye Folketing også vil lytte til vores 22 konkrete forslag. Blandt andet skal vi sikre et arbejdsmiljø, der gør, at lønmodtagerne ikke bliver syge af at gå på arbejde. Og vi skal skaffe arbejde til alle, så vi mindsker uligheden i samfundet og får råd til bedre velfærd. Vi håber, at politikerne vil være med til at gøre vores forslag til virkelighed. Vi ser frem til at skulle arbejde sammen med den kommende regering. Vi ønsker alle en rigtig god valgkamp.